er bare sådan... Han er så social, Maria. Han er så god. Altså, når Henrik går ned med ham, så skal han rundt og sidde hos alle de forskellige, der sidder nede ved bordet. Og det er alle sammen sådan nogle lidt udskud, hvad andre mennesker ville kalde dem, ikke? Men de er søde ved Kenzo, og de får så nogle bajer og sådan noget. Vi drikker jo aldrig noget, Maria. Vi kunne, altså... Ja, når jeg sidste gang, jeg fik halvanden øl, der fik jeg blackout. Og inviterede fire mænd, heldigvis for Henrik, med på ro uforpligtende sex hjemme hos os. Så siden den dag har jeg ikke skulle have noget at drikke. Faktisk var jeg i byen med en veninde i lørdags. Det er en medpatients kone, der har overlevet. Lukker du døren? Lukker du døren derude til skat? Jeg går ud fra, han hører efter en dag, for jeg siger det jo, hver gang han er derude. Du må ikke, Louis. Så det er fordi Kenzo lå... Kenzo? Nej. Prøv at høre, så skal du i hvert fald sige nej, hvis du ikke vil have det, for han skider dig jo i håret. Så Louis vil... Ja. Jamen det er, altså prøv at høre, han må godt sidde på... Altså, der går en skrøne om, at papegøjer tager overtaget. At de overtager butikken, hvis man lader dem sidde op på deres hoved. Men det er altså en skrøne. De kan bare godt lide at sidde højt. Det gør de i naturen for at passe på sig selv. Når jeg ikke... Jeg regner ikke med, at jeg bliver domineret af en papegøje. Ej, ved du hvad? Altså, okay, de er smarte. Kenzo, han elsker at sidde op. Henrik tager hue på, for at Kenzo kan sidde deroppe. Og den eneste grund til, at jeg ikke gider have Louis gørt op, er det der, jeg skal... Ja, du kysser mor. Det er fordi, du skyder mor i håret, ikke også? Jeg gider ikke at lade det hårde, Louis.